Sluk lyset for fanden. Hvad er det? Hold din fed kæft. Goddag, det er Bo Jensen. Ja, ved du hvad, den er lidt, det er lidt lort lige nu. Din bil, den er i vores besiddelse, så du skal nok få den tilbage her. Det er bare lige ved at blive jagtet af politiet. Og lige snart vi er kommet væk fra dem, så får du din elskede vogn tilbage. Jeg sender dig en GPS, efter det er. Hej. Det var fandme tæt på det. Hvad må vi vide, Valdo? Ja, du har godt kørt det der, Bo. Find en sejrsang. Yes. Find en sejrsang. We did it, my friend. I as expect you as my best partner in my fucking life. 5 years back we was nothing, but now the truth come to their kingdom. Kingdom. Whoa! Vikings! Vikings! Vikings, man! I have fighting for Denmark for like 5 years. 5 years I have praying for the for Denmark Zion. Since I have been feeding my mama's fucking pussy. And now we did it. We did it. We have completed the mission 100% truthfully. And now we're gonna suck our moms to the We are the kings! We did it! And we will never stop again! And we will drive to the end of the fucking world! Oh. Jeg tror bare, vi stopper den der. Yes! Ja, undskyld, jeg glemte lige, mand. Jeg glemte lige sådan en god mand. Jeg glemte, sådan en god mand kunne dø, mand. Undskyld mig. Ja, sådan en god mand kan åbenbart godt dø. Bo, jeg har brug for din hjælp. Jeg hjælper herren med. Kan du ikke lige komme op til mit sted og lige hjælpe mig med noget deroppe? Vi skal lige aflevere en vogn, mig og Valter, så kommer vi. Hvor skal jeg aflevere den vogn hen? Ja. Hvor skal jeg aflevere den vogn hen? Ja, det er nøj, så det er noget med det at gøre, hva'? Nej, jeg ved ikke, hvad det er for en vogn. Okay, vi Thank you. Tacos raining from the sky. Hey, Benny. Hello. Det er min nye ven, Walter. Ja, hej, Walter. Goddags. Godt. Vi skal ned på knæ. Vi har et problem her. Okay. Nej, ikke ned på knæ, men vi har tydeligvis et problem. Hvad sker der? Er jeg en del af det her? Nej, du er bare en uheldig offer med. Fuck. Hvad jeg tror, det er. Hvorfor skulle jeg her med, Bo? Vil du lige proppe noget munden på ham, så han ikke ligger og råber på vejen deroppe? Ej, jeg skal nok holde munden. Er du okay om bag i? Hvad ser du? Er du okay, eller hvad? Hvad? Ja. Om jeg har Smokey? Ja. Det har jeg. Okay. Okay. Hvor er vi? Er jul eller en nissemand i dag, eller hvad? Det er bare jul. Valder, kan du ikke lige vende ryggen til mig? Der sker ingenting. Nå. Hvad var der nede om der? Valter. Sæt dig i sofaen. Lad ham lige være herinde til at starte med. Ja, vi skal lige have været herinde. Hej, Breezer! Nå, Bo, bare tag det. Sæt dig i sofaen. Nå, Bo! Shit. Jeg er uforklaret mig. Ja. Det er fandme ikke en rar situation, det er altid. Jamen, så lad mig høre. Ja, jeg har ikke haft mulighed for at med pengene der. Fordi at det ene, jeg var ude her i fredags, og så gik det bare galt for mig. Ja. Og så proces tog det der, klart. Ja, så jeg det der skete, det var, jeg tog sgu på casino, jeg gjorde. Ja, hvad gjorde du? Ja, mig og Svog, en af mine venner, vi tog på casino. Og så var det, at du brændt mine penge på casino, Bo? Slap nu af! Så var det, at vi lagde de der 60.000 på grøn, nej, og så... Nej, jeg kan være med. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg lagde på grøn, for det er fuldstændig uhovedløst at ligge på grøn for helvede. Men altså, så landet på sort. Og så gik vi banke rot, og nu står jeg tilbage med noget... Hvad med mine 2.000 kanyler, Bo? Der er næsten 2 millioner kroner der. Og det er hen, Bo. Hehehehe
2, hvor han skal være. Jeg vil ikke snakke. Okay, så er vi fucking niveau 2 nu. Nej, det er ikke niveau 2 nu. Hvor han skal nyde ham. Jeg ved det selv! Vi ved sgu da ikke noget om mere, mand! Jeg ved ikke, hvor det er. Vi er level 2. Jeg tror, Kremlin... Nej, stop, Bo! Kom så! Valle, du går bare med, så vi ikke stikker ind i pludselig. Du går bare med. Stop, Valle. Hjælp! Jeg kan ikke gøre noget! Bo, det er din plan. Hjælp! Valle, rejs dig. Bo, what the fuck? Nå. Rejs dig, Valle, for helvede, når jeg siger til dig. For helvede, slap af! Hvad sker der? Kom afsted. Kom med de andre. Nej! Bo! Hvad er det her, Bo? Hvem er det der? Hvem er det der? Prøv at se derovre, Bo! Prøv at se! Valter! Hold dig, du lille kæft! Så er du for lov til at sidde over i hjørnet. Gør du ikke det, så jeg bliver lukket ind i buret. Okay? Hvor skal jeg sætte mig? Ah, så er en fin stol lige her. Okay. Kom herovre, Bo. Det gør jeg ikke, det her. Skal jeg overveje ham i nærmere? Jeg skal dø! Jeg er glad for, at det ikke er mig. Så rejser du bare op igen, Bo. Prøv at tænke, at han siger det der. Jeg vil bare gerne have lov. Lige så du giver mig en chance, men jeg elsker nok for de fucking penge. Kan jeg tænde den her over, eller? Ja, det er okay. Jeg tror, der er tænder, på lige. Jeg tænder den lige. Ja, den kører for fuldt ud. Jeg har ikke tændt noget, hvor er mine 2.000 kanyler? De er væk. Ja. Er hvad? Tre af dem, de er blevet sprøjt ind i. Tre! Fucking død! Fucking bekvælt, din møgung! Hvor er mine kanyler? Sådan. Bo, jeg skal ikke fucking hesitate. Du kan få lov til at sidde her i 14 dage med lyden af rotter og en meget, meget stærk ecstasy i blodet. Det må du selv vælge. Ham derovre på væggen, Bo. Ja, men... Kan du se ham? Ja, kig over på ham. Det er ikke en fedt syn fra mig, men... Bo, hvordan kan du læse 2.000 kanyler? Kig over på ham. Han skyldte mig 5.000 i et pokus. Han græder bare. Jeg fucking tændegør dig. Du siger det én gang til. Hvor er mine kanyler? Jeg tror, at de er væk. Ja. Ja, de er væk. Hvor er de henne? Tre af dem er... Fucking for dårligt, mand! Har du ikke en brumsel? De ligger i! Hele lortet ligger i! I Walters lejlighed! Så det er lejren, så det er Walter, der skal råbe. Hvad har jeg gjort? Nummer 45. Hvad fanden, jeg kan vand i 2 dage? Så du har alle hans kanyler, simpelthen? Jeg har ingen kanyler. Så bytter vi lige stol her. Jeg har engang en lejlighed. Så bytter vi sgu lige stol her. Hvad? Jeg sidder her. Godt. Hvor er mine 2.000 kanyler? De er ikke i min lejlighed. Så hvem er jeg lyver? Jeg har ikke haft noget med dem at gøre. Nej, jeg har ikke engang en lejlighed, Bo. Hold lige kæft, mand. Prøv at høre, jeg har et ikke lejlighed. Et mere ord for dig, så bliver du rykket over i hundebordet. Forstår du det? Et mere ord. Det eneste, jeg vil høre fra dig, det er din gråd. Jeg skal nok vende tilbage til dig. Jeg spørger en gang til, Walter. Hvor fuck er min 2.000? Jeg har dem ikke. Sikker på dem. Jeg har ikke engang en lejlighed. Nu skal vi lige motivere dig her, Thor. For slag. Ej, fandme prøve noget, der er... Har du lejlighed henne, Walter? Ja, sgu da ikke lejlighed. Hvor bor du så henne? Jeg bor på gaden. Jeg har da ikke råd til en skid. Jeg har ingen penge. Jeg har ingenting. Hvis det ikke er andet, så har Bo en lejlighed. Jeg har ikke nogen. Okay, brød, I to. Nu efterlader jeg jer. I har til... Ej, ikke du herinde. Nej, nå, så vi skal håbe, I kan tælle. 2 minutter fra nu har jeg til at finde ud af, hvem fuck der har mine kanyler. Når jeg kommer tilbage, så regner jeg med et ærligt svar.
To minutter starter. Bo. Det her. Vi skal tale ud om det her nu. Sætter dig ned i den fucking stol. Okay. Lad du af. Bo. Det her, det er din. Det er din. Det er din tur. Walter, jeg vil bare gerne leve. Tror du ikke godt, jeg vil leve? Hvorfor fanden trækker du skylden over på mig, som den lorte ven, du er? Jeg ved godt, jeg ikke skal give dig skylden. Men du røg ud i vandet, Bo. Du røg ud i vandet. Jeg hjalp dig. Jeg reddede dit liv. Jeg har kendt dig i en uge. Selvfølgelig giver jeg dig skylden, mand. Hvad fanden tror du, du er? Jeg vil bare gerne have mit liv. Vil du have, jeg skal ende som mand, der hænger derovre? Nej. Nej. Jeg kan faktisk rigtig godt lide dig, Walter. Men okay, den ligger... Walter, hjælp nu bare for helvede. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Kan du bare sige, det er dit? Om jeg bare kan sige, det er mit? Hvad tror du selv? Sig, jeg kan jo lægge din lejlighed. Jeg har ikke nogen. Det med modtaget. Walter, sig, jeg kan jo lægge din lejlighed. Jeg vil sgu da ikke dø for helvede. Walter, hvor skal jeg den da? Walter, fortæl dem, hvad der ligger i din lejlighed. Jeg har ikke nogen lejlighed, Bo. Det er det første, de finder ud af, og så er jeg død. Walter, du fortæller en historie. Du må finde på en bedre historie. Jeg ved ikke engang, hvad det går ud på, om de kanyler. Hold kæft. Walter, nu fortæller du en historie med, at du blev røget i dit hus. Hvorfor skal det gå ud over mig? For det har jeg gerne mist mit liv. Tror du, jeg gider det, eller hvad? Nej, men vi kan sgu da ikke begge to leve, vel? Jeg var enig, hvad det er. Det kan vi da, hvis du siger sandheden. Walter, så er du dum, da. Walter, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Du skal til at mande op, Bo. For en gang i dit liv. Walter, de kommer snart. Du har altid været en stor, fed baby. For en gang skyld, Bo. Så er det på tide, du viser, at du er en rigtig mand. Men du mister mit liv for helvede, mand. Jeg mister mig. Det er tid til, at du viser, at du er en rigtig mand. Du står op for dig selv. Altså, ikke i sengen. Du står op for dig, du ved. Du er en mand. Det er nu eller aldrig, Bo. For sidste gang i dit liv. Nogensinde. Nu er det din tur, Bo. Gør Gud glad. Gør mig glad! Det er med modtaget. Gør hele byen glad! Jeg kan sgu da ikke gøre alle glad hele tiden, mand! Du aner ikke, hvor meget jeg gør hver dag, for at verden den skal vendes om. Men at jeg skal stå og risikere mit eget liv. Skal jeg stå og risikere mit for noget, jeg ikke har gjort? Boom. Nej, men jeg vil ikke bare dø. Og jeg forstår godt, at jeg er svin for at gøre det. Jeg vil også gerne... Nu er det din tur, Bo! Nå, de herrer! Hvem har stjålet mine kanyler? Hvor har de fucking kanyler? Se det, Bo! Er det dig, Bo? Er det dig, Bo? Ej, jeg skal bare løbe fire gutter, jeg er klar. Hvad? Jeg skulle lige til at sige, kan du ikke bare skyde en af mine fucking knæ, så kan det være, de siger sandheden? Nej, nej, vi skyder ikke her. Vi skyder ikke her. Ikke i den her by. Sådan, så løg. Her, der skærer vi fucking knæskaller af. Gennemført level 3, så hvor de begge to kunne. Hvem har mine kanyler? Der er ikke nogen, der har dem. Walter, hvem har kanyler? Jeg har endda så stor kaliber. Bo ved, jeg ved ikke noget om det. Hvad har du fortalt dig? Nu har du chancen for at redde dig selv. Fortæl mig, hvad han har sagt til dig. Enten snakker du sandt, eller så har du fucking samme... Bo har fortalt mig, at han ikke har dem. Og Bo har også fortalt mig, at han ikke vil dø. Han vil gøre alt for, at det her det skal blive okay igen. Og det kan I ikke gøre, hvis I tager livet af den mand. Så hvis jeg var jer, så har jeg skåret en finger af eller et eller andet, og så har vi taget den konsekvens, og så har vi skaffet de kanyler tilbage. Kræv, hvad det fucking skal kræve. Eller ved du, hvor mange penge, der omhandler? Ja, men det koster, hvad det vil. Hvis den mand dør, så har I tabt alt. Og I også tabt mig. Det kan jeg love jer for. Jeg er ikke noget værd uden Bo. Har du uden Bo, så har I ingenting. Okay, så du snakker bare lort, eller? Nej! Er det det, du siger? Vi siger bare, hvad der fucking er, mand. Vi siger, hvad vi fucking vil. Forstår du det? Du er fucking ingenting. Det eneste du er, det er en død fucking menneske. Okay. Så. Nu får Walter lige lov til at gå ud og få en drink ude i baren. Så skal vi to lige snakke på. Kom så. Ej, så kommer du. Han er over i stolen.
Vil du hellere sidde af på burde, eller? Ej, jeg går nu. Lad os, vil du kede det ud over dig, der hedder Voltol, eller hvad fanden du hedder? Du har ikke noget med at gøre, men det var desværre at bo der fucker op, gang på gang på gang. Jeg ved ikke, hvad det omhandler. Det mener jeg. Men jeg ved, at han vil gøre alt for at gøre det godt igen. Så meget kendt til ham. Volter, det er over 1 million kroner, vi snakker om. Er det over 1 million? Det er over 1 million. Det kan vi sagtens skaffe. På den ene eller anden måde. Du bliver siddende her, du går ikke nogen steder. Ja, jeg sidder her. Hvis du prøver på at stikke af, så kan jeg gå ud for at finde dig, for du kan ikke låse af stærkt med de der næste fødder derpå. Nej, det kan ikke. Jeg er så dum af ikke. Walter, han siger, at det er ingen problem med at skaffe de penge. Det kan ham og Bo sagtens gøre sammen, siger han. Kan vi godt skaffe 1,3 millioner? Hvad så, Walter? Hej, hej. Hvad så? Hvordan får jeg mine penge tilbage? Du lader først og fremmest, at du bor leve. Oh my. Okay. Og så går vi i fuld sving. Med hvad? Med at køre taxi. Hele døgnet rundt. Vil du køre taxi til du tjener 1,3 millioner? Jeg vil, men Bo han vil så lave noget andet ved siden af. Han vil lave noget om natten. Noget lidt smålovligt, har jeg hørt. Og det tjener godt. Det gør det. Og så vil jeg køre taxi og sælge noget ved siden af. Så det er nærmest dobbelt løn. Og alle pengene går til jer på før eller siden, når vi så har skaffet dem. Jeg ved ikke, hvor meget de betaler. Hvad gør jeg så, når I går til politiet? Det gør vi ikke. Det kan I godt regne med. Nu kender jeg ikke dig, Valder, men jeg er lidt bange for, at Bo han gør det. Jeg kender ikke deres navn. Tror jeg ikke. Det gør Bo. Så. Ja, jeg har set deres ansigter. Ja, der var en mand med sort hår, og der var en mand med rødt hår. Det tror jeg sgu ikke, det hjælper så mig. Det tror jeg ikke. Så nej, jeg går ikke til politiet. De vil ikke hjælpe alligevel. Så dum er jeg ikke. Walter, det er rigtig mange penge. Det er det. Ingen tvivl. Og det er det forkerte mennesker, I skylder penge til. Lad mig sige sådan. Det har jeg fundet ud af. Hold da kæft. Det er ikke Sydbank. Men det er jo ikke mig. Det er ikke mig. Nej. Du sagde selv, at du vil hjælpe. Ja, jeg vil gerne hjælpe. Jeg vil hjælpe for at være. Du selv involverer dig i dem. Det har jeg jo ikke. Bo han. Jamen, jeg synes, ikke god. Altså. Jeg blev bare tvunget med i det. Jeg sad bare og kørte sammen med Bo. Og så? Jamen, hvor længe har du kendt Bo? En uge. Og så har du allerede taget dit eget liv på ham. Vi er blevet lidt kærester, og vi er meget, meget forelsket. Der er ikke noget galt, de har været tværet til mænd. Nej, det er det ikke. Jeg smadrer lige en GPS. Så jeg vil bare være meget ked af, at jeg miste ham. Jamen det. Det er som om, vi er nyforelsket. Fundet kærligheden. Jamen, det er da også sødt. Sig lige til, når du er ude foran, så kommer jeg lige låse op. Ja. Så du siger, at du bliver ude og lave noget om natten? Eller Bo det? Ja. Hvad er det, han laver om natten? Jeg har faktisk ikke fået det at vide. Jeg ved bare, at han kommer hjem nogle gange med flere 100.000 kroner. Okay. Ja, så kommer han hjem i sengen med mig, og så smider han den over sengen og siger, se! Hvad fanden gør I med alle de penge? Dem brænder vi af på snoller. 100.000 kroner snoller? Ja, altså blandt andet på snoller. Og så jeg har købt sådan en superbil. Den er jeg sgu da ikke råd til, bare at køre taxi. Aldrig i livet. Så det er der, han har fået sine penge. Han kom til mig, Bo, han kom til mig og sagde, han har brændt alle sine penge af på en leasingbil. Siger du til mig, at han har brugt de 1,3 på den skide leasingbil? Jeg ved ikke, om det er det, han har brugt den på. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg ved det ikke. Tak for det, kaptajn. Så der pris. Hvad har mere spasser, han gjort så? Det er hans kammerat. Jeg har ikke gjort noget. Han var på det forkerte tidspunkt. De er åbenbart kærester. Fuck i klammen, mand. Det er helt vildt. Han har med som leverage. Skal vi lige røge komme ind ved siden af, hvis vi snakker dig, mand? Walter, rejs dig op. Ja. Vælger at lade være med at slå på dig. Han er ikke bevæget sig, mand. Nå, så fucking slår jeg dig lige. Gamle nar. I'm sorry. Jeg stod det går. Okay, det er en okay. Comprende. Yes, jeg går. Sæt dig fucking stolen. Ja. Walter. Jeg har fucket godt og grundigt op. Jeg har fortalt løgn på løgn på løgn. Det var jo det, jeg sagde, Bo. Du skulle sige sandheden. Jeg tror, jeg bliver dræbt nu. Nej, du bliver ikke. Jeg har fortalt løgn. Jeg har reddet dig, Bo. Jeg tror, jeg har reddet dig ud af den. Du har ikke reddet mig til skid, Walter. Jeg tror ikke, du ved, hvad jeg fortalte mere om. Jeg har hørt det. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har hørt. Jeg ved ikke detaljerne. Der er ikke noget. Der er ikke mere at leve for. Tusind tak for et venskab, der varede i lige godt en måned. Og tak for de minder, vi havde om. Men livet har sgu en anden for alle. Og i dag, der bliver det mig,
Og med den attitude, så kommer du fandme ingen vej, det er fandme helt rigtigt. Men du holder det ikke helt, kan være lige meget. For hvis du giver op, så giver de også op. Jamen, jeg har allerede givet op. Det er nu, du skal kæmpe, Bo. Jeg ved godt, du er lidt doven, når du elsker nachos og burger og spiller over computeren. Det er sådan, at mad, du. Prøv at tænk på alle de burger, Bo, som du forlader verden med. Hvem skal spise dem? Det er sindssygt, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mere. Du skal spise dem, Bo. Så stop man med at sige, at det... Man kan ikke spise noget, hvis tallerkenen, den er tom. Og lige nu, der er hjertet tomt. Og hvis der ikke er noget blod til hjertet, så kan hjertet ikke pumpe rundt. Og så dør man. Så det er derfor, Bo, at jeg er her, som hjælper dig. Jeg er din form for blod. Vi har sammen... mit liv. Jeg har fucket op, uden du har været under min kommando. Derfor, så er jeg død. Du er jo ikke død endnu. Du lever jo. Jeg kan godt sige dig en ting, Måltækker. 2023. Så er mit liv slut. Og hvem siger det? Det gør den shotgun, der er på bag væggen. Er der en shotgun? Manden, hvad er du? Hvad er du? Ej! Ja, dig for helvede, mand. Hvad fanden tror du, det er til snart? Hvad spurgte du om? Hvem er du? Jeg er Walter. Jeg er Bo's kæreste. Bo's kæreste, mand? Eller... fucking flok bøser, eller hvad? Jeg ved ikke, om vi officielt er blevet kærester endnu, men vi er i hvert fald et eller andet. Altså, vi boller lidt, men... Bare luk røven med det pisse, jeg kan lige høre, hvad jeg slår, mand. Sorry. Bo, hvordan du tænkte at... Hvad du tænkte at gøre herfra? Jeg ved ikke, hvad jeg skal være med at stille op. Jeg skal få skaffet de penge tilbage. Okay. Og jeg skal få kæmpet en kamp, for at det ikke kommer til at gentage sig. Men det er mange penge. Jeg er skraldemand til hverdag. What? Jeg er fuldstændig glad ved det. Jeg kan ikke få pengene til at løbe rundt, hvis jeg skylder så mange penge. Luk røven, mand. Du skaffer de fucking penge, er du med? Ja, jeg skaffer de penge. Claus, nu får han lige lov til at sidde lidt og rest her. Så lysner han lige kommer, så får I lige historien. Så tænker jeg, at Bo, han kan fortælle. Jeg får lukket ind. I på røven, gutter. Det får du grimt, mand. Tak. Hvad fuck, man er så fucking grimt til dig, mand. Mange siger, at jeg har et talent inden for det. Og rejse dig om. Kan du rejse dig om? Ja. Hej. Skal jeg ikke gøre ham noget? Ikke gør ham noget? Skal jeg sætte mig igen? Ja, bare sæt dig ned igen. Okay. Walter. Bo. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, Bo. Du er min mand. Også min mand. Du er min livssten. Min kernevogn. Min mælkesnitte. GPS'en talte godt. Min fire hjul på min taxivogn. Min hundevalg uden poter. Min chips uden krydderi. Min dip uden smag. Min computer uden strøm. Min computer uden 3080 RTX. Min computer uden en Intel 9i Core 950K. Overclock. Mit rensdyr, der ikke kan gå. Min hat, der ikke så dagens lys. Min benzindunk, der ikke kan tank. Min tank, der ikke kan tage imod kort. Du lukker lige røven, kammerat. Hvem Bo? Eller fyrer tænderne? Nej, det er ikke Bo, ham her. Bo er ham her med en røde taske. Nå, Bo, du havde mulighed for at forklare, hvordan fanden skaffer du 1,3 millioner tilbage. Kom så. Som sagt, jeg er skraldemand, jeg kan sgu ikke... Skulle vi motivere dig lidt igen, eller hvad? Hvad har du brugt de penge for, Bo? Jeg har købt en bil, og så har jeg kørt i vand med den. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså... Hvad har du penge på? Jeg har penge lige nu, eller hvad? Hvad har du? Hvor mange har du på konto? Jeg har ikke noget. Du har ingenting? Nej, det er den 20. i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Bo, jeg plejer at slå hjælp for 200.000. Det er det 1,2 millioner. Jeg kom med den gode idé. Den bil, du fik i mig på et tidspunkt, selv lidt lort. Har du nogen af pengene der i det mindste? Prøv at jeg Bo, de lille bøsekage. Nu hører du efter, hvad fucking jeg siger til dig, okay? Ja. Du render du ned, og så den første tank, den røver du, kammerat. Så mens du røver den, så har jeg de lille bøseven hos mig. Og hvis du ikke kommer tilbage med de fucking penge dernede fra mig, så blæser jeg knop af de lille homoseksuelle venner, okay? Kan du fatte det? Ja. Godt. Så får du noget klunt på, eller fucking potter det der næsekostyme på der. Så røver du den der fucking tank dernede, og så forlanger du de fucking penge på tide. Kan du fatte det? Okay. Fucker du op i det lort, så der ligger 100.000 om i den bøde, du giver. Du skylder os, ikke? Okay. Godt. Har du behov for at lige høre det en ekstra gang, eller hvad skal... Nej, jeg skal...
Der får jeg slap af. Jeg skal røve en tank. Hvad? Hvad sagde du? Jeg kan simpelthen ikke høre dig. Felix, tag den af. Træk vejret, Bo. Opgave til. Slap af. Sikker? Så hvad er der i sådan en tankkasse? 20-30.000? Så kan vi sige, efter du har røbt den tank, så skylder du os jo så kun tilsvarende 1,17. Hvad er du? Har du nogen hus? Har du nogen bygninger? Boliger? Et eller andet? Nej, jeg bor hjemme med min mormor. Hvad har du af biler, Bo? Jeg tror ikke, jeg har mere. Jeg tror ikke, jeg har den der... Jeg har den der... Hvad fanden den hedder? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan sgu ikke huske, hvad den hedder. Var det den, du fik af Benny, eller hvad? Det var Benny. Har du penge, eller hvad, Rolte? Ikke så mange. Jeg har... Nej. Jeg har lige set et bil. Jeg kan måske få den returneret. Jeg tænker, at du kan godt lige have en bo derovre. Du er glad for lidt mandedil, eller hvad? Mest om... Mest i går. Valter, vi siger, der er få dage, så skal vi have vores penge. Eller så skal vi bo op. Ja. Det kommer ikke til at ske. Det gør det ikke. Ja. Det kommer ikke til at ske? Nej, fordi vi skaffer jer penge. Okay, skal vi tage... Jeg har en idé. Lad os lige gå ud om på den side, gutter. Walter! Gutter. Ja. Skal ikke fucking glemme, at du er også i problemer lige så meget som han er, okay? Jeg har ikke glemt det, det har jeg ikke. Send den bil der. Hvad har nogen fucking ikke skrevet? Heller ikke. Slip ham nu, Felix. I to homoer. Nu hører jeg efter, hvad jeg siger til jer. I får lortekøretøj. Vi skaffer lortekøretøj til jer, okay? Så finder vi en tankstation. Den fucking tankstation, den røver I. Så finder I fucking... Vi skal nok finde et fucking gissel til jer. Jeg er fucking ligeglad, hvad fanden der sker. Det finder vi ud af. Vil I røve den her tankstation? Penge for den her gissel her. Stikker I til fucking politiet om det her, så skal I vide, at jeg sidder langt væk og kigger på jer med en stor riffel og brager hjernen ud på jer, okay? Hvis jeg så meget ser, at I snakker til politiet. Kan fatte det? Stort. Vi kommer også til at være dernede. Vi kommer også til at høre, hvad der bliver sagt. Er der nogen af jer, der snakker over jer? Så kommer Claus. I ser mig ikke, men I mærker mig. Det kan jeg love jer for. Vi andre, vi bliver bare borgere. Vi render rundt nu og snuser lidt omkring. Se, hvad der sker, ikke? Mens jeg mistanker om, at I stikker, så bliver jeg kaldt. Og så graver jeg bare det her igennem vinduet, uden nogen opdager det. Kan I fatte det? Når jeg lavede det her fucking bankrøver, Jørgen, vi rører ind eller hvad fuck jeg gør, jeg er fucking ligeglad, mand. Så har I en lige nøjagtig 4 dage til at skaffe de fucking penge, I skylder, okay? Forstår I, hvad fuck jeg siger til jer, eller fuldstændig umulig opgave. Så synes jeg lige begge to, I burde kigge jer hen til Jørgen herinde. Kan I se Erik, der ligger inde på jorden? Erik, han skylder 250.000. Han betalte ikke pengene. Skal I hen og ligge sammen med ham, eller hvad? Nej, det ser forfærdeligt ud. Bo, gå hen og læg dig siden af ham. Jeg gå hen og fucking læg dig siden af ham. Lige til det, jeg er ked af. Lad nu være. Jeg vil ikke lægge. Han har blod, jo. Jeg har en ting til dig, Bo. Gør du det, Bo? Lad nu være. Han lugter. Han lugter, jo. Gå hen og læg dig siden af, Erik. Du skal vide en ting. Ej. Satan. Hvad lavede du der, Bo? Det var en fejl. Det var en fejl. Det var 100% fejl. Fuck, du er tæt på. Hvad jeg siger til dig? Du går bare fremad. Kom. Kom af. Jeg skal lige strippe sammen foran ham. Foran ham. Og strippe på begge to. Okay. Og dig på. Lidt røg under ham afsted, mand. Kom så. Bo, det er en af de gange her, hvor du faktisk halvt mistet livet den her gang, Bo, ikke? Det var CK-truslet, det der. Godt. Må jeg ikke sætte den der varevogn der? Okay. I finder et fucking pisse. Kan du lige binde de her op? Nej, gud ved jeg, der røg. Det kan din fucking lille bøseven gøre for dig, hvis det er et problem. Nu hører jeg efter, at I siger, I kørte den der fucking lortebus, lortespasserbus der, ikke? Der ligger Bibel lang aften og holder øje med jer. Okay. Så finder I gissel. Tag den der fucking tankstation. Ved den gamle brugsmål. Ved hvor det er henne? Ja. Godt. Der kører I med det her gissel. Laver det her fucking røveri. Den på Route 68, ikke? Præcis. Okay, godt. Ja, men det tager vi. Kan du lige binde jer op, Rolf? Gør vi ind i bilen. Okay. Hør bare, hvad manden har at sige. Ja, vi har forstået det nu. Ej, det er det på Grove Street. Okay. Det er den der på Grove Street. Hvad? Ja. Nede ved blokken, ja. Lige uden at gøre sådan der. Ja. Okay. Okay.
Du ser noget dumt. Lad nu være med at gøre noget dumt, Bo. Okay, tænk dig nu om for en gang skyld. Ja. Ja, vi gør det nu. Vi gør det nu. Bare roligt. Kom afsted med jer. Vi har to dobbelt, ja. Du kan ikke komme ind, kan du? Lad mig lige binde dem op her. Bolt, jeg kommer nu. Ah, kom ind med dig. Hvad de? Ah. Så hop dog ind. Og så skal vi have det der hylster der. Ja, okay. Jeg har bidt det over for helvede. Så kom da. Kæft, dine hænder er foran, Bo. Du kan godt tage håndtaget for helvede. Du er så speciel, du er. Kræftet mig tid til det her. Så, nu bider det fandme stykker. Kom her med dine hænder. Kom med her. Kom her med dem. Kom med dine hænder. Tag ind. Hold til, vi kører nu. Yes. Hold til, har vi noget gissel? Nej. Hvad laver du? Kom nu bare ind på helvede, jeg tager så. Undskyld. Jeg gider ikke miste mit liv. I dag, du kan da ikke nå at skaffe 1,3 millioner. 1,2. Det er alt for mange penge. Hvor mange penge har du lige nu? Jeg har 73.000. Jeg har det samme. Nærmest akkurat. Så vi har allerede 150.000. Pissegod vær. Oh. Ind til siden, tøser. Ja. Til siden, sagde de. Ind til siden, sagde de. Hold ind her, hold ind her, hold ind her. Så. Dør vi. Hej, strips. Nej. Nej. Gone. Ud af bilen. Okay. Ja. Hvad mener du? Skal jeg fucking halsen over på, jeg prøver på et eller andet. Prøv ikke på noget. Værsgoed. Her er 4 strips. Hvor fanden er folk henne? Det ved jeg ikke. Folk er jo ingen steder. Umulig opgave for os, det her. Hvad skal vi gøre? Det er en umulig opgave, det er jo altså. Hold kæft, hvor hader jeg bare mit liv, mand. Det er en skændsel, det her. Det er en kæmpe skændsel. Der er ikke sket noget positivt, der er mand. Det er bare mig, der skal dø. Har du været fuldstændig i en drømmeverden? Hold kæft, jeg er træt. Du klarer, hvor meget jeg blev troet og slået og banket og blev også sat. Også mig. Ja, os dig. Det er lige præcis det, det er. Også dig. Også mig, Bo. Ja. Det er ikke bare dit liv, der er farligt. Nej, kræftet med også mit. Det er også mig. Så hvis dit liv er noget pis, så tænk dig hellere på mig. For fanden. Okay, sorry. Klart, Bo, mand. De er væk. De er væk. Så er det væk. Mit liv er reddet. Ja. De skulle ikke væk. Ja. Eller hvad? Nej. Hvor så, hvad gør vi? Hvad gør vi? Du har lige, du har lige skrevet under på, at du vil gerne vil dø der. De kommer der, de kommer der. De er bagved os. De kommer der. Ja, vi siger bare, vi troede, vi vidste, vi havde indsigt på os. Prøv at se dem. De vender op. Nej. Hvad gør vi? Læg en plan. Læg en plan. Walter, hvad gør vi? Vi skal have en pistol, så skal vi skyde dem alle sammen. Walter, hvad gør vi sådan helt ærligt? Ja. Oprigtigt? Ja, vi skulle røve den fucking tank. Okay. De har mistet os, og vi har ikke nogen mobil. Jeg ved ikke, hvad gør vi? Hvad gør vi sådan helt ærligt nu? Hvad er det, vi gør? Hvad tænker du, vi gør sådan helt ærligt? Walter. Altså, jeg har aldrig nogensinde foreslået, at vi skulle herud og miste vi, dem. Jeg var klar, at vi mistede dem. Du var ikke klar over det, derfor hjertede du. Hold kæft. Er det mit ansvar, at de hele tiden skal have indsigt på mig, eller hvad? Ja, fordi hvis de ikke har dig i røven, så dør vi. De kan sgu da bare koncentrere sig om at finde mig. Jeg skulle koncentrere mig om at finde en butik. De skulle koncentrere sig om at finde mig. Og hvis jeg har dig, så hopper ud af bilen. Så hvorfor? Er jeg og så har jeg løbet langt væk. Inden da, så giver du mig lige en masse tæsk i ansigtet, så det ligner, at du lige har slået mig ud. Og så håber jeg aldrig nogensinde, at jeg ser dig i mit grimme liv igen. Vi kunne også køre ned til lufthavnen. Det er klart. Vi tog dig. Nu kører vi stille og roligt igennem byen ned til marinaen.
i håb om ikke at blive opdaget. Hvis vi bliver opdaget, nu sejler vi væk, og jeg gentager, vi sejler væk ud til øen og starter på en frisk der. Bliver vi opdaget på vejen herhen nu, så er vores liv kørt, og vi har intet at se frem til længere. Okay, Walter, nu sejler vi væk fra det hele, starter på en frisk på øen, og så ser vi, hvad livet det ender med. Okay? Ja, Roger. Stopper du på DRP? Sos lærp åbner jo op, og det er nok federe. Ja, der er 800 meter. Er der en båd derhen, så nupper vi den, og så er vi fløjt. Okay? Teknisk set sejlet. Jeg skal lave det. Har du forstået opgaven, Walter? Hej. Hvad gør vi så? Fuck, gør vi? Hvad fuck i helvede gør vi? Vi lejer en båd. Kan man det? Det ved jeg sgu da ikke. Ja, man kan sgu da have idiot, eller hvad? Jeg ved det ikke. Walter, hvad fanden gør vi? Hvor er vores varvogn? Skal vi sidde på strandpromenaden? Jo, vi tager på strandpromenaden, så kan man tage en øk. Oh, kom. Hold da ikke speedboat. Hva? Lys. Der er ikke speedboat. Lys. Der er ikke speedboat. Lys, langlys, for fanden. Hvad mener du? Ja, tryk på langlysknappen. Kom så. Hvordan? Der er ikke nogen udvej. Vi er strandet. Færdig! Hvordan skal vi nogensinde finde en måde for at få en båd? Hvordan skal vi nogensinde få en båd? Det kan vi ikke. Er der slet ikke sted, hvor vi kan få en båd? Nej, det ved jeg ikke. Vi kan lease en båd. Måske. Nej, man kan købe en båd. Vi kan købe en båd. Nej, man kan ikke købe en båd. Så ved jeg ikke, hvad vi gør. Skriv på Twitter. Nogen, der har en båd. Er der en bådforhandler i byen? Man kan ikke købe en båd for 150.000. Jeg ved det ikke. Nej. Walter, vi skal finde en fucking båd. Ja. Hvor er der båd? Der må være et sted med båd. Er der ikke båd nogen steder? Kører os i lufthavnen. Vi kører ned, og så booker vi. Vi tager 15 dage til Bahamas nu. Vi har nok penge. Bagage, vi køber tøj derovre. Ja. Jeg har 150.000 til tøj, det er fandme rigeligt. Jeg skal væk her nu. Jeg skal væk herfra nu. Jeg tager en lang pause herfra nu. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan ikke være her mere nu. Jeg kan ikke være mere i den der by mere nu. Nu kører vi ned til den lufthavn. Så border vi. Gennem security. Du ligger alt din bat og våben. Du har dit pas med. Ja. Hvor er det? Godt, kør ned der. Hold så. Kom. Kør. Fortsæt. Skal jeg bremse? Stop der. Kør derind, ja. Kør derind. Parker bilen. Her? Parker bilen. Kom nu bare, gør hvad jeg fucking siger, mand. Parker bilen, der er vores fly, vi skal nå. Jeg er meget desperat. Vi når vores fly. Der er sgu ikke security. Løb, Bo! Løb! Vi skal fucking væk fra byen. Det er det sidste, I ser fra os, det her. Hvem snakker du til? Vi snakker til alle. Det er byens befolkning. Okay. Vi skal flyve med Auto Airlines. Okay. Ja, det er hedder... gode fly. Ja, det er sgu. Hold op. Stop, jeg går først. Okay. Døren er ikke engang åben. Okay, godt. Walter. Det har været en fornøjelse at arbejde sammen med dem. Nu flyver jeg til Bahamas. Og der ser du mig først. Om 4 dage. Tak for alt. Nu bor der flyet. Jeg elsker alle sammen. Hvor fanden? Wow! Så er det der også.